Man kan videresende e-mails, man får i Google Classroom, til sin private e-mailadresse. Det vil jeg vise, hvordan man gør her. Jeg er inde i min Google Classroom mailbox, og det kan jeg se, når jeg peger heroppe. Der kommer en adresse, og der står noget med cb.koldingskoler.dk. Jeg trykker her på det lille hjul. Jeg vælger indstillinger. Jeg vælger videresendelse. Jeg trykker på knappen tilføj en adresse til videresendelse. Nu skriver jeg min private e-mailadresse. Det kan være en Gmail-adresse, men det kan også være alle mulige andre mailadresser. Når jeg nu får en mail i Google Classroom, bliver den videresendt til den her mail. Jeg trykker næste. Jeg trykker fortsæt. Vi har sendt en bekræftelseskode til peterdansk@gmail.com. Nu får jeg altså en kode på min private Gmail-adresse. Så nu åbner jeg min private Gmail. Den har jeg heroppe. Og nu kan vi se, at jeg har fået en mail med en kode. Koden den står her. Jeg kopierer koden. Så går jeg tilbage i min Google Classroom mailbox, sætter koden ind, trykker på bekræft. Så skal jeg til sidst huske at markere her. Videresend en kopi af indgående mail til peterdansk@gmail.com. Så trykker jeg til sidst på gem ændringer. Det var det.